ikke som os. Han er lang, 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 lang fra målet og lidt for pisse lige glad. Socialt er han ikke alt for heldig, kun til at kveje sig. Et pind i ørerne og jord i hovedet, så kender vi ham igen. Han er lang, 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 lang fra målet og lidt for pisse lige glad. Så kom han hjemmefra. Flaskerne de flyder, næserne de byder på lidt hjemmebrand. Flaskerne de flyder, næserne de byder på lidt sansersamling, som man kan komme. Morgan er hans ældste kammerchukker. Han er sikkert den ene.